kultur er et vidt begreb, og det europæiske fællesskab danner ramme om mange vidt forskellige anskuelser på kultur og kulturens udtryk. Og netop forskelligheden gør kultur til et levende fællesskab, som de enkelte medlemslande har ansvaret for at støtte, bevare og udbygge. EU arbejder sideløbende med medlemslandenes indsats på at bevare europæisk kultur og fælles kulturarv, og støtter derfor de kunstneriske og kreative sektorer i Europa, således at kulturen bevares levende og tilgængelig for alle i EU. Kultur i Europa er dog også en sårbar størrelse, som skal beskyttes i forhold til strømninger udefra, digitalisering, og ikke mindst skal kulturen støttes op om økonomisk, således vi fortsat kan nyde godt af de mange værker, levemåder og kreative indslag, samtidig med at vi er bevidste om, at kultur også er en enorm indtægtskilde for Europa, som mange lande har behov for. Derfor skal Europas kultur, som er en af de mest mangfoldige i verden, fortsat udbredes ud over Europas grænser, til glæde og til gavn for alle. For at snakke om det, har jeg i dag fornøjelsen af at have medlem af Europaparlamentet, Morten Lykkegaard, i Danmark med mig. Velkommen til dig, Morten Lykkegaard. Hvorfor er det så vigtigt at snakke om fælles kultur og kulturarv og udvikling af kultur i det hele taget i Europa? Det er det jo, fordi Europa som sådan, altså som område og som, også nu også som politisk union, er jo under pres indefra og udefra, både af kræfter, som er noget helt andet, end vi vil. Det være sig i Asien, eller nu også i USA, eller Afrika, eller andre steder i verden. Og så kræfter indefra, som altså i vores egen kreds, lande, medlemmer af klubben, som stiller spørgsmål til den måde, som vi har skruet vores samarbejde sammen på. Og meget af det pres handler også om kultur, altså den måde, vi ser på os selv i bredeste forstand. Og det rejser spørgsmålet, om der findes en eller anden form for fælles europæisk kulturel identitet. Ikke? Det har jeg interesseret mig for en del over. Det mener jeg, der gør ikke, at det på nogen måde skal stå i stedet for en national kulturel identitet. Det kan vi jo vende tilbage til. Men der er noget at arbejde med, og vi er under pres i det 21. århundrede her, som gør, at vi er nødt til at tænke os lidt om, og at tænke det samarbejde, vi har, bredere end bare økonomi og finanser og andre af de her lidt hårde ting. Ja, så vi er nødt til at have de bløde værdier med os. Ja, og vi taler rigtig meget om værdier. Altså, Ursula von der Leyen, den kommissionsformand, taler også rigtig meget om værdier. Alle taler for så vidt om værdier, og det er den, jeg må sige, bredere forstand, at jeg synes, man skal tage det der kulturelle diskussion. Det her handler ikke om opera eller fodbold, det handler om vores værdier. Ja. Har vi en europæisk kulturpolitik? Det har vi vel knap og nap. Altså man kan sige, at hvis vi taler jo kulturpolitik, altså som en del af EU, så er det jo både traktatsfæstet og ikke traktatsfæstet. Der findes en paragraf 265 i traktaten, eller 165 undskyld, som beskæftiger sig lidt med det, men den beskriver jo også, at det er at kulturpolitik som udgangspunkt er et nationalt anliggende, og derfor ikke skal være genstand for en egentlig lovgivning i en europæisk samling. Men der tales så også om, og det er jo derfor artiklen er kommet med i traktaten oprindeligt, at man skal koordinere, man skal sørge for at tænke i de baner, og det er jo også det, jeg forsøgte på i min første svaring. Altså og på den måde er der en regulær kulturpolitik, men der er nogle forsøg på os at gøre opmærksom på, at vi skal tænke det med. Ja, for det virker jo i hvert fald som om EU er meget opsat på at gøre en indsats på det her område. Ja, nej, altså jeg synes, at nu har jeg fulgt det i 10 år. Jeg synes ikke, at det sådan er sindssygt meget, man gør. Jeg synes sådan set godt, man kunne gøre mere, hvis ellers man er enig i min analyse af det, som jeg var inde på før. Men der er ikke sådan, som jeg ser det, den store appetit fra medlemsstaternes side for at gøre det til sådan et integreret politikområde. Der tales lidt, og der sættes der også et ressort af i forbindelse med kommissærkollegiet, ikke? Og vi har da også et udvalg i parlamentet, der beskæftiger sig blandt andet med kultur, men det er ikke sådan specielt dominerende, hvis du spørger mig. Der kunne godt gøres meget mere, kan jeg høre. Ja. Morten, hvad er den nye europæiske kulturdagsorden? Jamen, jeg tror, det
Altså det nye er for så vidt, at der er meget fokus på det med værdierne, altså at den franske præsident med ham i spidsen, er der ligesom de sidste års tid eller halvanden været ekstra meget fokus på det her med, at vi skal tænke på, at vi har noget til fælles som europæer. Altså der er på den måde er en identitet og dermed også en kulturdagsorden, som han har promoveret meget for det øjeblik, han blev præsident. Og som jeg jo altså blandt få andre, vil jeg sige, har prøvet at gøre noget ud af i årene forud. Men det nye er jo altså, at der er større fokus på det, og det er måske også det, det spørgsmål refererer til, ikke? Altså, at der er lidt mere politisk fokus på det, men det er ikke noget, hvis man kigger på, synes jeg, på den nye kommission, og den måde, den er blevet skruet sammen på, så synes jeg ikke, der er noget, der tyder på, at der er sådan noget store nyheder undervejs. Altså, det er forholdsvis, om man skal sige, en helt overordnet diskussion, som Macron har stået i spidsen for, som jeg synes har været det nye inden for det sidste års tid. Men hvis vi kigger for eksempel på støtteprogrammer, er der nogle støtteprogrammer, der gør sig bemærket her? Jamen altså, de to vigtigste programmer, eller man kan sige tre, det er jo, altså hvis man kigger på det, sådan kultur, altså det, der går direkte på kultur og på bevarelse af kulturskat og sådan noget, så er det jo Creative Europe, ikke? Som et program har eksisteret i nogle år som program, og som stadigvæk får lidt støtte, og som stadigvæk eksisterer, og som jo blandt andet giver støtte til filmdistribution, til oversættelser af film, til altså forskellige projekter, og som er sådan et regulært kulturprogram. Så er der sådan lidt mere på siden, er der jo researchprogrammet, Horizon-programmet, som ligger inde under den kommissær, der har med det at gøre. Men det er jo altså research, det er jo innovation research, som jo også på en god dag vil kunne siges og høre under kultur, i hvert fald for noget vedkommende. Og så er der endelig det store Erasmus Plus-program, som jeg har været en del involveret i, især på budgetsiden, som jo er måske det mest succesfulde af de programmer, der eksisterer, fordi det handler om, at det er jo et mobilitetsprogram, det handler om, at unge mennesker kan rejse, og efterhånden også lidt andre end unge mennesker, det er i hvert fald det, der er idéen. Men primært unge studerende, som kan rejse over hele Europa og bosætte sig for en periode med støtte. For på den måde at ligesom skabe en værdi og en fælles forståelse, og det har været ekstremt succesfuldt, det program. Så det er jo i den forstand, at det er et mobilitetsprogram, så er det også et kulturprogram. Mm. Så hvis man lægger de tre under et, så kan man sige, så er der en eller anden form for programlægning, som jo også nyder støtte, især det sidste, eller de to af dem, nemlig Horizons, som ser ud til at få et ordentligt boost budgetmæssigt, og det samme gælder Rasmus Plus, som der arbejdes på enten en tredobling eller en fordobling af de i forvejen pænt store midler, der afsættes til det. Og det er jo en eller anden form for erkendelse af, at man vil gerne fra europæisk side og fra medlemsstaternes side støtte de ting, som man kan se giver noget konkret. Og så kan man jo kalde det kultur eller hvad. Ja. Ret i. Hvordan, nu er vi jo en globaliseret verden og bliver stadig mere globaliseret. Hvordan kan vi beskytte den her europæiske kultur i den her verden? Først og fremmest ved at erkende den selv. Altså jeg tror meget af det her, den øvelse, som vi har været igennem de sidste 10 år, hvor der har været krise på krise for det europæiske samarbejde, og for så vidt jo stadigvæk er det, der har der været en samtale kørende om, hvad det vil sige at være europæer. Fordi, som jeg sagde til at starte med, altså at være europæer, at erkende, at man er europæer, er den første forudsætning for, at man overhovedet kan stå sammen som Europa, og dermed gør sig gældende i verden. Så man kan sige, hvis vi starter med at følge, kan man sige, populisterne og højrenationalisternes narrativ, som handler om, at der ikke er noget Europa, men der er kun en samling af nationalstater. For det er jo deres interesse. De kører med en helt anden fortælling. Hvis man først køber ind på den, og det er der jo også mange mennesker, der gør, ja, så har man tabt Europa, og dermed har man også tabt den mulighed for indflydelse i et fremtidigt globalt samfund, som jeg synes er vil være utrolig ærgerligt, fordi Europa har masser at byde på i verden. Ikke? Så der er meget på spil, og den samtale er jo så i gang, og heldigvis, som jeg siger, er der nogle relativt vigtige aktører med Macron i spidsen, som lige i øjeblikket holder den flydende. Fordi det er jo ikke bare på grund af kulturen, men også på grund af hele, kan man sige, samhørigheden og muligheden for at hæve sig som et kontinent i en verden under forandring. Når vi snakker europæisk kultur, så er vi jo også nødt til at snakke europæisk kulturarv.
Hvordan vil du definere den europæiske kulturarv? Altså det der er mange, der gør i praksis. Vi har jo også støtte til det i programmerne, ikke? Altså heritage, altså spørgsmålet om, at det som er defineret, at lige fra musikalske værker af Mozart og hvad hedder det, Beethoven til hvad hedder det, Akropolis i Athen, alt det der, som man jo udbart, hvis man var sådan klassisk orienteret, vil sige, var europæisk kultur, ikke? Mm-hmm. Det er der heldigvis en støtte til, og et ønske om at bevare og ligesom værdsætte, og der er også en erkendelse af, at det er i hvert fald en opgave også for kommissionen og for parlamentet, fordi man i den forstand jo altså accepterer, at der er noget, der man kan kalde fælles europæisk. Mm-hmm. Men det er jo helt nede på det små, altså vi har jo overvis kæmpet for at få et museum for europæisk kultur i hjertet af Bruxelles, altså det europæiske hus, som man så må sige, der fortæller historien om EU og om hele samarbejdet, og også lidt om, hvad der er gået forud for det. Så det der kom et rigtig godt museum, hvor Esmo ligger op i nærheden af parlament. Men det tog lang tid at overhovedet nå dertil, fordi der var kræfter, politiske kræfter, der mente, at det skulle vi ikke bruge penge på, altså noget, der var jo fælles europæisk, fordi sådan noget fandtes ikke, og det skulle man ikke fremme. Så det er ikke nogen given ting. Det er en kamp, som kører hele tiden, og som er svær løftet, i hvert fald i vores sammenhæng, fordi der er meget, meget få penge til det. Der er ikke nogen speciel vilje til, at det kan godt være, at man kan holde skåretaler om det, men det er svært at sætte penge af til, når det handler om sådan noget rendyrket kultur. Altså for eksempel, som jeg sagde før, altså europæiske kunstnere, europæisk arkitektur osv. osv. Det har jo, og er jo det stadigvæk, som jeg sagde, defineret som et nationalt anliggende. Det vil sige, det skulle så være grækerne, der ligesom betalte for Akropolis, ikke? Kan man også mene, at det er en udmærket idé som udgangspunkt. Men det er klart, hvis man har en idé om, at man vil bevare noget fælles europæisk arv, så skal man også være parat til, at der, som man siger, have fælles ansvar for det, herunder også finansiering af det. Men det kan jo godt undre en, at der er den her holdning, når vi nu gerne vil se som union og gøre ting fælles. Ja, men det er jo ikke så enkelt, fordi man kan sige, at der er masser af øvrigt velmenende og begavede mennesker, som mener, at der ikke findes noget sådan. Altså, der findes simpelthen ikke en fælles europæisk identitet, så det er ikke noget, man skal kaste penge efter. Det er en illusion. Den holdning findes jo politisk, og det vil sige, at man kan ikke bare gå ud fra, sådan som jeg gør det, og andre selvfølgelig med mig, at der er noget fælles, som er værd at bevare og betale for. Hvordan, når nu vi har den her modstand rundt omkring, hvordan fremmer vi så de kulturelle og kreative sektorer i Europa og sikrer udvikling for kulturen? Jamen, jeg tror, der ligger et ansvar på dem, og også så mener jeg, som jeg siger, at det er vigtigt altså, at tale om det først og fremmest, altså få i talesæt det, få sat det på den politiske dagsorden og insistere på, at for eksempel de her konkrete budgetter, som vi sidder og forhandler om nu, vi forhandler jo syvårsbudget nu, det næste syvårsbudget, at det er meget, at vi der insisterer på, at vi ikke skal skære i kulturbudgetterne, at det er for vigtigt til, at som det næsten altid er, kulturen, der står først, når der skal skæres, ikke? Det vil det også være den her gang, men og jeg tror, som sagt, at vi har en vis succes med det, fordi der er en tendens i øjeblikket til, at man ligesom ræber sejlene om det fælles europæiske, sikkert oven på Brexit. Og det giver lidt medvind, og det kan jeg mærke i den forstand, at vi jo politisk har lidt nemmere ved at fastholde budgettet for nogle af programmerne ovenikøbet udvidet med, som jeg siger, med en fordobling eller en tredobling af Erasmus Plus og Horizon. Så der er sådan en politisk velvilje i en sparetid til at gøre noget ved det, som jeg tager som udtryk for, at det er lykkedes os, der taler lidt mere højligt om det, at trænge igennem. Altså, vi har lidt mere medvind på cykelstien, nu end vi har haft, vil jeg sige, de 10 år, jeg har været med. Og det handler altså først og fremmest om at insistere på, at det skal forblive på den politiske dagsorden. Og så skal det nok komme, for der er jo rigtig mange kulturinteresserede mennesker i Europa, der som heldigvis støtter os i den antagelse, at der er noget at bevare. Morten, vil du sige, at kultur er tilgængelig for alle europæere? Ja, altså, det kommer an på, hvordan man definerer kultur, ikke? Men altså, ja, det er det da. Altså, kultur er jo ikke
ikke et spørgsmål at komme på museum alene. Altså, det er jo også et spørgsmål om at deltage i det liv, der er omkring en, og kan man sige, finde sammen om det, der er fælles europæisk. Og det mener jeg, at de fleste har adgang til. Det er jo ikke kun et spørgsmål om penge. Nej, det er det ikke. De kulturelle og kreative sektorer og industrier, vi har i Europa, hvor stor betydning har de så for den øgede indtjening i Europa? De har ret stor indtjening, mere end man egentlig tror. Har i øjeblikket, jo, det hænger jo tæt sammen med for eksempel turisme. Fordi turisme jo i høj grad lever af kultur. Det er jo det, folk meget ofte rejser efter for at få oplevelser, kulturelle oplevelser i et andet land. Og hvis man ligesom kigger under det hele af det, man kalder creative industries under et, og ikke engang regner turisme, men bare kigger på de kreative industrier, så jeg tror, at man regner med, at mellem 6-8% af den samlede omsætning i det indre marked kan relatere sig til de kreative industrier. Så det er ikke bare et spørgsmål om skåltaler og ånd. Det er i høj grad også et spørgsmål om indtjening og arbejdspladser. Og det tror jeg også i den sidste ende har en lille betydning for de budgetter, vi snakker om. For det er klart, der er jo selvfølgelig en forståelse for, også i de lidt hårde sektorer, for at det her er noget, som man ikke bare kan undvære. For det vil også gå ud over, omsætningen og ud over det, kan man sige, erhvervslivet og de mange arbejdspladser, der er knyttet til de her erhverv. Ja, det er klart. Igennem tiden, Morten, der har kunstnerens status i samfundet jo været lidt svingende. Nogle gange er de blevet hyldet, og nogle gange er det sådan nogle, man taler om, de går fra hånden til munden, havde jeg nær sagt. Hvis du kigger på kunstnerens status i Europa i dag, hvad er den, og hvad gør man for at fremme de enkelte kunstners sociale status, hvor nogle af dem jo stadig lever under lidt kummerlige kår? Jeg ved ikke, om jeg kører den præmis. Altså, der er jo selvfølgelig sket en ændring i vores holdning til det, at være kunstner. Altså, det er vel ikke så fint i dag at være kunstner, hvis man kan tale om det på den måde, som det var for årtier eller århundrede tilbage. Dengang var kunstner jo en endnu mere elitær størrelse, end det måtte være i dag. Men hvis du kigger på altså kunstneres levevilkår i forhold til dengang, så er de jo betydeligt forbedret i takt med den almindelige velstandsforbedring for mennesker som sådan, og dermed også for kunstnere. Dermed ikke sagt, at kunstnere lever i overflod, slet ikke. Det er ikke det, vi er. Men jeg synes bare, det er en underlig diskussion, fordi de fleste kunstnere i dag kan jo overleve på overførselsindkomst. Det lever man ikke fedt af, men det er jo trods alt noget andet end at være kunstner i Paris i år 1900 og rende rundt i fattigdom på gaden og sådan noget. Altså det synes jeg er en underlig diskussion. På det punkt er jeg nok liberal, der mener jeg, at vi selvfølgelig skal vi støtte kunstnere og ting og sager, men som udgangspunkt må det jo være sådan, at en kunstner kan finde ud af at leve af sin kunst. Så er det jo så jo sådan, til forskel fra mange af mine artsfælder, at jeg er tilhænger af støtte, i stor stil af støttekunst. Men det er så ud fra de der lidt overordnede hensyn, at det at et land eller en nation eller et samarbejde som det europæiske er ikke fuldkommen, hvis ikke man også har den kulturelle dimension med. Nej, det er klart. Nu nævnte du selv før Erasmus Plus-programmet, som jo har med de unge at gøre. Har man ellers en strategi for, hvordan man også vil udvikle kultur og kunst hen mod de unge i hvert fald? Det er mere indirekte. Jeg tror, at det Erasmus Plus-programmet handler jo som sagt om mobilitet. Mm. Altså, det handler jo om, at man kan komme rundt. Og man ikke skal blive forhindret i at være mobil, fordi at der, men under det ligger der jo en grundlæggende erkendelse af, at det, at man kan få lov til at udveksle erfaringer og besøge hinanden, det er jo sådan set også kultur. Det er jo kultur i den reneste forstand, at man har noget sammen, at man er noget sammen, man udveksles den måde at leve på, som man kommer med og kommer til. Så man kan sige, det er jo kultur i mine øjne i den reneste forstand. Så ja, indirekte ved at fremme den her, fremmer man altså også unge menneskers muligheder for at blive dannet i ordets egentlige forstand. Og det er jo for mig at se kultur. Ja, man kan sige, det kan jo ligesom også være en grundlag for, at der bliver mere fokus på kultur fremadrettet, hvis den unge generation kommer med. Det tror jeg. Jeg tror, at hele den forståelse af, hvad det vil sige at være europæer, er jo i virkeligheden, den opnår de jo bedre end nogen. Det kan man jo se, fordi der er jo over 2 millioner unge, der i de sidste 25 år har været afsted
Og de er jo, de kaldes jo Generation Erasmus, ikke? Fordi de simpelthen har opnået en, kan man mærke på den, en helt anden forståelse selvfølgelig af, hvad det vil sige at være europæer, når man har rejst rundt i Europa på den måde, de har. Så opnår man bare en anden måde at tænke på, og det er jo selvfølgelig det, vi kigger ind i, altså en opdragelsesting i virkeligheden. Altså spørgsmålet om, at man som menneske oplever andre lande i Europa, oplever, at der er forskel, men så sandelig også, at der er ligheder, så når man kommer ud i verden, på ud over de europæiske grænser, og det er jo ret nemt for dem af os, der har prøvet i hvert fald at se, så bliver Europa pludselig en helt anden størrelse. Altså, hvis man render rundt i Beijing, så kan de jo ikke kende forskel på Danmark og Sverige, men de kan så sandelig godt kende forskel på Kina og Europa, fordi det er jo sådan set den måde, de skiller på. Morten, nu snakker vi om før, at vi er under lidt pres udefra. Ser du, at kultur kan være med til at bygge bro mellem dem, der er i Europa og dem, der kommer til Europa? Det er det, kultur handler om. Kultur handler om at bygge bro. Altså, det er jo det, jeg prøver at antyde med det her mobilitetsdiskussion. Ikke? Altså, når unge tager ud og selv bosætter sig et halvt år sted og tager hjem igen, så bygger de en bro begge veje. Og det er den bro af forståelse, som der er brug for, også imellem kontinenterne. Det vil sige, at altså, det er jo ikke for ingenting, hvor du tager Kina, som jeg tilfældigvis lige ved lidt om. Kinas kommunistiske parti, de har en strategi, som handler om politik med en søjle, økonomi med en anden søjle og kultur som en tredje søjle. De har simpelthen tre ligestillede søjler i deres strategi for, hvordan de udvikler det kinesiske samfund. Og det er jo en vældig inspiration for os, fordi for kineserne er altså meget opmærksomme på, hvad kultur betyder for udviklingen af et samfund, og dermed også for udbredelsen af den kinesiske måde at være på i verden. Ikke? Det kunne vi jo lære lidt af, fordi hvis vi havde lige så meget ligestilling mellem søjlerne, om man så må sige, de politiske søjler i den europæiske union, så ville kultur have et helt, helt andet position. Det har vi så ikke, men det er jo interessant at se kineserne, hvordan de gør det. Man kan i hvert fald kigge den vej at lære noget. Ja. Morten, har man i Europa en systematisk indsamling omkring data og kultur, der kan være med til at sikre den her fremadrettet, både det vi har og det vi skal udvikle os selv imod? Jamen det er jo et godt spørgsmål. Jeg ved ikke om vi har nok, men vi har da noget dataindsamling på, for eksempel i forbindelse med kulturarven, ved jeg. Der er et arbejde i gang med at få samlet data omkring alt, hvad vi ligesom står for og har. For at kunne få lettere tilgang til det i fremtiden, for fremtidige generationer. Og det arbejde pågår, ved jeg. Så er der jo en stor, stor diskussion, som kører lige nu omkring databehandling og data som sådan, og hvad man skal stille op med det, og hvordan man behandler det ordentligt og sådan noget, og hvad man ikke skal. Som jeg tror kommer til at påvirke den form for indsamling også. Men det er jo lidt en anden diskussion. Så ja, der foregår dataindsamling relativt systematisk. Også, og der tror jeg faktisk, at Europa er pænt langt frem. Mm. Her afslutningsvis, hvordan ser du, at europæisk kultur åbne døre ud over de europæiske grænser? Jamen, det gør det jo i høj grad allerede. Altså, jeg vil hæve det, men det er jo selvfølgelig, fordi jeg er europæer, at den europæiske kultur på mange måder er den mest mangefacetterede og veludviklede og på den måde også meget stærke, måske stærkeste kultur, vi har i verden. Man kan jo se, at den indflydelse europæisk kultur har haft på stort set alle andre kontinenter, og den virkning, det har haft for udviklingen der. Så man kan sige, altså, det er jo et kæmpe, kæmpe gevinst at have så rig og historisk kultur, som Europa har. Og derfor er det jo en skandale, hvis ikke man forstår udnyttet det. Altså, det er jo, det kommer lidt på, hvad man tror på, hvis man ylder den der forfaldshistorie, som nogen gør, når Europa er for nedadgående, så hører det jo med til forfaldet, at man altså også mister en utrolig masse kultur, hvis ikke man forstår at holde fast i den. Så hvis man skal undgå forfaldet og fremme Europa i årtierne frem efter, så er det nødvendigt at holde godt fast i vores kultur. Og med de ord, Morten, så vil jeg sige tusind tak, fordi du var med og snakke om kultur i Europa. Det var så lidt.